gang, jeg vil sige til alle sammen. Tillykke til alle sammen med et kæmpe mesterskab. Og med det der mener jeg, at det er ikke nødvendigvis, hvis vi kigger på pointene, at det er fantastisk, men bare alt det, vi har været igennem. Vi har været gode, vi har været piverhænge, vi har været bagud, vi har været foran. Vi har haft spillere, der er blevet skadet på vej op ad metroen. På Twitter, og jeg ved ikke hvad. Men alligevel, så er der noget, der hedder positiv arrogance i den her klub. Og det er med alt det, vi har været igennem, så står vi her alligevel med en fucking dobbelt, en runde færdtid, og så er vi bare danske mestre. De højeste odds på FCK's kampe i sidste måned. Det var igen Unibet.